Du skal se, hvad der sker nu. Ja, i øjeblikket så tager Dræsinebanden afsked her med Glassalen og Tommy, jeg ved ikke om han er kendt her, men Folkemand han står og filmer lidt. Og ellers har vi kun tilbage til på natten og tager med. Så velkommen her på kajen ved Lilleland, og vi vil gerne underholde for, at jeg står i 20 minutter, måske halv 23. Og vi vil gerne starte med at synge en sang, som er en plade, som kan købes herhen. Så en plade her, den hedder Lilleland på øgetur, det er det hele det handler om. Og hvis der er nogle turister, som ikke kan forstå, at vi siger, så kan vi lige sige på engelsk. There's a plate you can kape here. Klokken 2, der koster autograferne en femmer. Nu er de gratis. Kom og køb en plade. Der er også nogle pressemeddelelser, han ikke kan komme og se. Så. Værsgo. Kom bare nærmere, kom bare nærmere. Jeg skal lige prøve at snakke den her, det er ikke for. Vi spillede ikke i Tivoli i går aftes, og der fik vi kun lov at spille 2 sange hver. Det er slet ikke nok for sådan nogen som os, så vi står tidligt op og skal spille her nu til klokken 4 i eftermiddag. Det kan roligt slå jer ned, og det der med at købe plader, det er selvfølgelig ikke bare på grund af udsalg og alt muligt. Det er fordi, at man på den måde er med til at støtte en god sag. Vi er rundt og spille på 10-12 forskellige danske små øer og sprede forhåbentlig lidt kultur og lidt glæde, og alt overskud på hele den her tur tilfalder ø-sammenslutningen i Danmark, så I kan roligt gå hen og vælge her under fanerne med en undertrøje til en 50'er eller en grammofonplade. I øvrigt er der ikke fremstillet så forfærdeligt mange af de der grammofonplader, så ad år så bliver de mange penge værd at træde af. Det er nyhederne. Vi har haft en reportagehold hernede over havnen ved Amaliehaven i København for at følge det her store projekt, der hedder Folkemusik Danmark rundt til de små øer. Lige bagved med her umiddelbart, der er det Scandinavian Seaways. Hvis I kan se der,
Seaways, det er streget ud, eller bagved, der har stået Star engang. Scandinavian Star, den er lige blevet målt, og jeg kan fortælle jer, at de har lidt problemer med at sælge billetter. Der er masser af plads derude. Derimod kan jeg fortælle jer, at den skiv, som I kan se derhen, en rød skiv, den hedder Lilla Dan, og det er sådan set den, vi skal ud og sejle med. Der er meget plads, det kan jeg fortælle jer. Vi er 40 mand ombord, der er 16 køjer, og det skal nok gå. Vi er i dag, her bliver i dag, det er mandag, for mig er klokken den her ved 10, og vi skal til at sejle omkring kl. 11 ned til Stubbekøbing. Der skal vi holde, ja det her jo, der skal vi til at kaj i nat, og så skal vi ellers hygge os lidt der, og så skal vi sejle videre i morgen, og have vores første arrangement på Fejø, tror jeg nok det er. Vi kan prøve at gå lidt længere hen, så kan I prøve at se, hvordan vores skive den ser ud også. Ja, og så har vi fået på reportagehold mig herhen til Lilla Dan, og det er, som I kan se, hvordan skilt der står deroppe. Folkemusik Danmark rundt til de små øer. Det er sådan set det handler om. Og skive, det er en gammel skive, hvis nok fra 1950. Der ser jeg en gammel Alfa Diesel i. Den er jo 90 heste. Og så kan han sejle med 10 knop, tror jeg nok, når man sætter alle flyver til. Ja. Vi har fået lidt instruktion i dag, at vi skal tage nogle ingefær-tabletter, tror jeg nok. Det er sådan noget med, at hvis der er søsyg. Så vi har alt det, vi kan gøre i øjeblikket med at fylde i børn. Sådan en hel masse tabletter, og så er kogen. Også fra tørfisk, vi er jo så pøller. Vi har jo før prøvet at pisse i saltvand. Så vi regner med, at det er noget, der kommer til at skade os. Hvis du vil prøve lige så stille med kamera og følge hen her, så kan I prøve at se standarden af den danske ungdom. Vi kan prøve at lade mærke til, blandt andet at se en meget stor mand, en kraftig mand, der står tørfisk over. Det er Helle Engelbrecht. Han har, jeg tror, han er nogen med 30 eller 40 øl i dør bare. Og det er indtil klar 10 overfor mig. Klokken blev 11. Og nu forlader vi Amaliehaven, stille og roligt. Det var gammel Alfa Diesel, som vi kan høre Sverige i baggrunden. Den er kommet i gang nu. Gammel glødehusmotor fra 1951, 2-cylinder, 90 hester. Den manøvrerer sig lige så stille her. Det var vejrmelding til i dag, mandag. Den sejr, vi kommer uden fra København her, der får vi en Beckmann letvind, sådan form tværs. Så det er ikke sikkert, at vi får kludet alle kluder op, og det er slet ikke, at vi får overhovedet nogen sejl op. Det er veldig flot. Men jeg forestiller mig egentlig, at vi kommer til at sejle på motor de her 10-12 timer. Og det er meget muligt også, at vi kommer til at mærke lidt bank, sådan, at man banker pælt i regler. Men i hvert fald, at vi skal regne med, at der bliver en Beckmann balje, som bliver så den danske ungdom, den kan I stadigvæk se. Se hernede på den skibsside, og det er alle vores børn også. Vi har fået påmønstret dem med redningsvester. Og alle de er bare glade og godt tilpas. Det var så lige en kort bulletin her fra mandag formiddag. Hvad er det for noget, det der? Reportageholdet er så kommet til Møns Klint, som vi lige så for lidt siden, og gerne blive velkommen til vi medkommentator. Det vidste jeg ikke, jeg kunne gå. Helle Engelbrecht. Tak. Stemningen er god ombord, kan vi fortælle jer. Det er blevet mandag aften, det er klart, at den ses. Jeg kan lige fortælle, at i går stod vi i Nyhavn, Helge, og med at få en tatovering. Det er lidt sodavand. Ja. Helge, han har fået en, lige fortælle, han har fået lavet en hørn herovre. Ja, nej, den ser ned jo pænt om, den kan vi lige se. Men ellers så
så er god godt, der har været lidt søsyge blandt børn. Men det er ikke sådan mere en opkastning af de her klarer. Så vi får Lotte Pige Køj nu. Og så kan jeg fortælle jer, at der har bredt sig en duft af flæskesteg lidt fra vores køkken. Så jeg tror lige, vi skal prøve at gå lidt herhen og se, hvordan det egentlig foregår, når man laver mad og sådan skiver også. Ja, og vi kan også lige, når vi er vej over til køkkenet, så kan vi jo lige præsentere vores skiver. Det er Lise, hun står her med røg til. Og styrmanden, det er Ben Kjærk. Han har et fritidsjob i tørfisk. Og indimellem, så sejler han altså her med lille Dan. Det her, det er igen af matros, men hvis du lige prøver at komme med her, så skal du se. Ja, så er vi kommet hen til vores køkken. Vi skal hilse på Jens Ole, vores kok. Og mesterkok, han er farlig, kan jeg fortælle jer. Han kommer med kniv nu. Jeg tror, det er flæskesteg, vi skal have. Men nu synes du får lige komme lidt nærmere her, så kan du måske lige få en indtryk af, hvad det er for nogle forhold, vi lever under. Jeg kan fortælle, at vi har fået en god frokost i hvert fald. Det var dejligt til vores maver, så vi havde lidt at brække på sig. Og Jens Ole, han er normalt kaptajn på en af ØK's store skiver. Han kom hjem i fredags, og så har han så lige taget sådan en hyre her i en uge, for at komme ud og se, at det var for nogle mennesker, der egentlig er der figurerer her i Danmark. Der skal skabe lidt kultur på de små øer. Nu kan vi da se her. Flæskesteg, ribensteg. Ellers så tror du. Tirsdag morgen, så har vi fået en overnatning her i Stubbekøbing. Vi skulle have lavet nogle billeder i aftes, men det var lidt mørkt og lidt regnfuldt, og vi kom, og det er også lidt blæsende nu. Stubbekøbing, det er sådan en meget gammel havn og en meget bæ-havn. Vi ligger sådan med en ret kedelig bygning her ved noget korn- og foderstofvirksomhed. Men vi har fået en god nat søvn. Vi har endda været i bad også. Ej, jeg tror, at min kameramand har været om det her. Jeg kan nok heller ikke nogen problem. Jeg har fået lidt vand under armen. Det er første gang i 4 dage, vi er blevet vasket de fleste af. Det er nu godt nok. Der er nogen, der er sådan lidt heldige nat, fordi vi er blevet så meget over skive nu. Vi er 38 ombord. Der er plads til 16. Så man kan jo nok forstå, at der er sådan lidt forvikling med, hvor vi skal sove og sådan noget. Det går fint. Folk er flinke til at tage en telttørn. Der er også en følgebåd mig, som folk kan sove i. Men ellers så er klokken ved at være 9:30. 10 tror jeg nok den er. Og så skal vi her afsted. Hvis vi kameramanden prøver at vende sig om, så kan vi se Storstrømsbroen her i baggrunden, og den skal vi ud og rundt her lige om lidt. Sverige i baggrunden er, hvor Alfa Diesel den starter op nu. De har gå her, hvor matroser både for og agter. Midtskib, den er gået. Og så er vi ellers ved at lidt fra land. Så regner vi med 6 timers sejlads, så er vi jo Fejø, så er vi klar til den store koncert. Der var min medmusiker, der er vild. Jeg tror nok, han skal på toilet. Storstrømsbroen, og der er sådan, at man cirka 1,5 meter fra mast op til bro.
I prøver at bemærke nu her, når Tommy han filmer tæt ved det åbne af massen i forhold til bro. Strandet cirka 100 favn fra kajen, og der står en modtagelseskomité inde på cirka 300 mennesker med Dannebrogsflag og det hele for at tage imod os. Men vi har derfor besluttet, at koncerten i aften foregår her fra Lille Dan, og anlægget kan vi nemt spille op ind på land, og så er entréen nedsat til 25 kroner. Modtagelseskomitéen står herinde til venstre. Og vi står på fiskeren, når vi står stille. Hvad skal vi have noget varebanker ud, eller hvad gør vi i sådan en situation? Vi har ikke engang nogen kampstand, vi kan trække os fri af. Det var en. Har de noget herinde? Ja, jeg kan Ellers er det en af de muligheder, det er varebanker, men vi har ikke prøvet til at sejle varebanker ud. Nej, det har vi heller ikke. Det er sådan lidt på skier. Ja, det er Vi ikke skulle næsten have fat i blandt, så vi kunne blive sejlet ind nogen af os i hvert fald. Så vi kunne prøve at se, hvordan fanden det står til. Det må jeg lige snakke med Henrik, der er nok lidt panik. Ja, det er. Sådan er det også altid. For eksempel, vi har maskinproblemer, ikke? Det stopper dernede. Jeg ringer aldrig, før de ringer op ude i store skive, fordi det forstyrrer bare en masse. Så det var da kedeligt. Ja, det er det. Jeg siger, at man skulle have været tættere på de grønne så der. man må stå godt, så vi kan tydeligt se på den. Ja, vi kan. Det er godt nok kedeligt. Men vi må lige op og høre dem, hvem det er, der ringer nu. Jeg kan godt dreje trossen nu. Det er sandt godt, det ved du. Det kunne de kraft ikke. Det her jeg. Ja, så er vi ankommet til Fejø. Vi er lige ved strandet herhen i Insight. Men så gjorde vi det, at vi fik heldig til at gå over i Borg. Det var sådan en god ballast. Så fik vi lettet ind over Skiv, og så kunne vi komme fremad igen. Det Skiv der ind og hjælpe os. Men vi er lidt forsinket ifølge tidsplanen, skulle vi være der ved 4-tiden, men det har været med hård vind. Det har været modstrøm også. Det virker, at vi får en stor lydprøve, men så har vi så rødt af middagsmad lidt frem, som vi har spist. Så har vi regnet med, at vi klokken spille det. Og det er udendørs koncert, som vi kan se her. Rockholder, det regner lidt. Men vi regner med, at de har øvet det af scenen. Og ellers så er vi fra nyhedsreportageholdet klar med en melding igen. Lidt senere, det bliver nok i morgen, men det var altså tirsdag det her, og vi var fra alle mand i god hold. Her kan vi så se modtagelseskomité. Den er fantastisk, det kan jeg godt fortælle jer. Og om lidt der vil vi have den med gajol også.
aften og velkommen til jer alle sammen her på Fejø. Til vores 7. koncert rundt til de danske småøer med projekt Folkmusik Danmark rundt. I aften har vi ombord på Lilla Dan, Helge Engelbrecht og Tommy Knudsen, Rasmussen, ikke speaker i køren. Så er der Freja, Paul Dissing og Tørfisk. Men inden vi går i gang, så vil jeg da godt gøre jer opmærksom på, at vi sælger plader og t-shirt og bats over i campingvognen. Og så synes jeg egentlig, at I gerne må rykke lidt tættere til. Det giver sådan lidt mere intim stemning. Men ellers så vil jeg overlade scenen til aftens første kunstner, Tommy Rasmussen og Helge Engelbrecht. Er der turister til stede i aften her? Hvorfor synger I ikke? Hjælp nu lige de her glade folk på Fejø. La da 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 la da da. Og så hedder den her sang selvfølgelig det, som vi alle sammen har fået at spise, hvis vi har været på Bornholm, nemlig sol over Gudhjem og dejlige dage. Mennesker, der mødes og skilles igen. Men sommeren vender jo altid tilbage, og lykkelige er vi, for Gudhjem og for den kom. La det dig, da, da, da. Her på Fejø. La det dig, da, la det dig. Sol over Gudhjem med lyset og lugten af nyrøget sild. Tænk på række og ræd. Smukke facader, små røde gader, med ungdom forvirret, forelsket og glad. La det dig, da, da, da. La det dig, da, la det dig. Sol over Gudhjem med lyset og lugten af nyrøget sild. Tænk på række og ræd. Smukke facader, små røde gader, med ungdom forvirret, forelsket og glad. Til det værste har vi jo lige sunget en gang. Det var sådan set bare for at se, om vi var vågne. La da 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 da. La da da. Spiller han ikke fint klaver, lille Tommy? Ja, her hvor du end er der altid et hjerte, der banker for dig. Hvor du end er der altid et hjerte, der banker for dig. Hvor du end er der altid et hjerte, der banker for dig. Tommy Rasmussen på klaver. Vi også, og som også er med på pladen her, har gruppen Freja og Hanne Thorsen. Værsgo til Freja og Hanne Thorsen. Giv dem en hånd. Mens du tager det, husk at leve, mens du gør det, ingen vil og ikke før det er forbi. Husk at elske, mens du tager det, husk at leve, mens du gør det, ingen vil og ikke før det er forbi.
Tak skal I have. Tak for os. Vi skal videre i programmet, mine damer og herrer. Jeg hørte for nylig i radioen en herre definere forskellen på en vise og en sang. Manden, han sagde, en vise, det er jo nærmest en fortælling, og en sang, det er sådan en, man bryder ud i. I aften, der tror jeg, vi kommer hele spektret rundt. Manden, der sagde ordene, han er her nemlig. Tag godt imod Poul Dissing. Det goks, hvor han rigtig ven, hvor han nu og lege med igen. Ja, en man kan hoppe eller gynge med. Ja, en man kan grine eller synge med. Det er rart at være alene, men det er bedst at have en ven. Ja, det er bedst at have en ven. Ja. Tak skal I have. Tak skal I have, og god aften og rigtig glædelig Fejø. Henning, hvor fløjtespiller, det er en af de helt store tekstskrivere i Tørfisk. Han er faktisk den største, må vi nok sige. På den ene og den anden måde. Og Henning, han har fortalt os, at for at kan skrive en tekst, så skal man være inspireret. Og han har fortalt os også, at hans helt store inspiration til at skrive de fleste af de tekster, han skriver, det er faktisk med. Og han ringer tit til mig og siger, Anker, sagde han, det er med det her, Anker. Anker, vi skal have lavet en tekst om det og det, og for nogle år siden ringer han til mig og sagde, Anker, vi skal have lavet en tekst om orkesterets medlemmer, om de gode sider. Og så sagde han, kan du lige sige noget godt om de 3 andre i orkestret? Og det gik jeg og tænkte over i en 14 dage. Men jeg kunne simpelthen ikke komme i tanke om noget godt om nogen af dem. Så sagde han, hvad så har de nogle enkelt dårlige sider? Det tog 5 minutter, så havde vi de 20 vers om dem hver. Så den her sang, der hedder Besætning, som handler om orkesterets medlemmer, er kommet til at handle om orkesterets dårlige sider. Og derfor skulle der så laves en vers med. Og så ringer Henning til de andre 3 og sagde, hvad er, kan I lige sige noget, noget dårligt om Anker? Og det gik de også og tænkte over en 14 dage. Men Argo V og Skræk, de kunne simpelthen ikke komme i tanke om noget. Så det gik så, den vers, der kom til at handle om mit dårlige side, den kom til at handle om min kone. Men det er jo til gengæld heller ikke særlig vanskeligt at finde en negativ om Ankers kone. Hun har nogle meget store problemer. Hun lider af sådan en fransk sygdom, en sjælden sygdom, der hedder jalousi. Og den opstår i forbindelse med, at han er ude og spille en hel masse. Anker og Jonna, som hans kone hedder, de har 2 børn sammen, og så har han 10. Hun hedder Jonna. Og så har han 10 børn og gule nummerplader også. Hun har ført også mig i aften. Hun ser ind i lastbilen, der hun så det en hel uge. Men for 3 år siden, der gik jeg helt galt, for der ville hun med og så scenen også. Så galt var, der ville hun mig til at spille også. Det fandt vi da selvfølgelig også ud her. Og hun kom til at spille over en harp. På farten, nu er vi oppe og kører. Vi synger og spiller lidt for jer. Vi startede en morges, det er I sagtens søger. Vi håber I vil lytte hver især til os. Vi håber I vil lytte hver især. Bassisten ude på fløjen er vores røgmaskine. Hans pibe den er fyldt med sovs og røg. Han synes tobakken dufter af deodorant det fine, men vi synes lugten ligner ejn og møg. Ja, vi gør fej! Vi synes lugten ligner ejn og møg. Vor guitarist har charme, det siger han, hvis I spørger ham. Vi andre spørger, hvad han har den i. Han sanger som et vandfald og fylder lidt et brænder. Vi kan nu lide hans guitar-trylleri. Ja, jeg tror, vi kan nu lide hans guitar-trylleri.
som hans kone. Han stemte den i forgårs, og der var rigtig fuld i, men det slukkede vi med vand og så hallo. Hvad vi har, det slukkede vi med vand og så hallo. Som banjospiller har vi en mand, som er forvågen. Som brandmand virker han, når han er fri. En fortid ved kommunen har gjort ham igen et oven. Men vi var vel indtil uden hans spilleri, tror I vel? Nej, vi var vel indtil uden hans spilleri. Som fløjtespiller har vi en mand med mange fløjter. Han puster som en kuglen fra nordøst. Han var vel endte riget en gang som tredje røgter. Nu spiller han sådan en rene lyst. Ja, I hører. Nu spiller han sådan en rene lyst. Kom så! La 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 la. Vi håber I vil lytte hver især til os. Vi håber I vil lytte hver især. Det er blevet onsdag. Vi skal til at forlade Fejø. Vi havde første økoncert i går aftes. Der var cirka 300 mennesker inde, og der var masser af børn, der var masser af glade mennesker. Det var helt her nogle gode koncerter. Det bedste indslag var suverænt nok tørfisk, men det er sådan, at det er de vælger som regel det hele. Men vi er så ved at forlade Fejø nu. I øjeblikket alle er godt tilpas. Vi har fået en god nat søvn. Så nu kan vi prøve at se, hvordan det er, når den gamle skive, den skal manøvrere ud af havnen. Det, du hører i baggrunden nu, det var telefonen. Han er bankmand, og han er med som en sommerferiejob som matros, og kan godt lide at sejle. Og hende, der står ved styregrejer, der han frem og bak, det er Lise og skipper, og her er vores kok. Vil du have kort knap? Nej. Og her i hjørnet i den røde, det er Per, det er skibers mand. Og til sidst, men ikke mindst, det har vi Marlene. Marlene, hun er matros her ombord også. Så hjælper hun med, at vi får noget mad en gang imellem os. Men hvad er det i helge? Det er tilladt at vente, så skal tisse. Men helst ikke. Du skal holde godt øje med det. Ja, det gør jeg også.
teknikken. Tag lige 2 tag til derovre. Ja, du er god til. Hvad siger du, Sten? Ja. 2 sekunder. Det er ligesom, når man kommer til at føle, man er nu. Jeg er jo helt stolt af at give hånd deroppe. Ja, den løsner i bomben nu. Det er okay. Det er godt, du var kameramand, altså. Tør han det vendt? Hvordan tør han det vendt? Ja, det er jo altså sådan noget med høje. Han elsker at komme op og kravle ud og gelæne. Det? Det er sådan en Det er så også det Jens, der gør. Jeg har ikke god tilbage på fingrene, når jeg kommer ned i det. Hvad er der sket? Hvad er der kære, Rasmus? Han er også en ude. Holdet ankom til Agersø. Altså det er meget svært at holde hånden, hvor vi er henne og sådan noget. Men vi ankom der klokken 3 i dag, vi sejlede derfra klokken cirka 9:30. Så vi havde en meget god vi havde en vind sådan fra vest. Det var så vi havde den lige på tværs. Så vi havde alle kluder sat, og vi har haft stop over hovedmaskinen. Så det har været en meget behagelig sejltur. Det er også at stabilisere skibet meget godt. Ja, ja. Så nu står vi lige og venter over en bus. Vi skal ind og lave en lydprøve ind i en minihal, hvor vi skal spille i aften. Og så skal vi ellers spille klokken 8, og så lige der i mellemtiden skal vi ikke have en bag at spise ned om våge her. Det har lige været en vældig optog. Vi har haft nogen fra en højskole, som var lige at gå rundt over kaj her og lave nogle reklamer for aften. Og de regner med ca. 350-400 mennesker, men det kan vi jo tage med og bytte ting i morgen tidlig om der har været noget folk, om det har været en god koncert eller det der. Men det kan jo næsten alt blive godt med de musikere, der er med. Nu kan vi prøve at se, hvad det er for en bitte hyggelig havn, vi har. Ja. Nej, hun er ikke færdig. Jo, hun er færdig. Så er vi ved at være klar
Klokken er godt 8. Velkommen alle sammen. Jeg kan høre, I er oplagt i dag. Det bliver også en god koncert i aften. Det er vores 7. koncert her på vores tur rundt til de danske småøer med folkemusik. Og i lasten på det der dag har vi i aften Helge Engelbrecht og Tommy Rasmussen fra Freja, Poul Dissing og Tørfisk. Og så har jeg en opfordring fra annoncørerne, eller arrangørerne her. Og det er, at I må altså ikke ryge herinde. Fordi så stopper brandmødet ved koncerten. Og skulle vi så ikke se at komme i gang og byde velkommen til Helge Engelbrecht og Tommy Rasmussen. Måske manden på Vejlevej. Jeg vil gerne fortælle, at den her sang har jeg også spillet for ungerne på Pjedested skole ved Fredericia. Og jeg spurgte dem selvfølgelig, om de vidste, hvad Riks det var for noget. Det var der ikke nogen af dem, der kendte noget som helst til. Men der var en af eleverne, der hed Riks, og det hjalp jeg da ligesom lidt på det hele. Og det var hans folk fra værket og fra det gamle slagteri. Og det var gadens sikre stamme, og måske en, der bare kom forbi. Og hver kolonne på blev afstemt, og sælger sammentalt. Skrevet ud og tjekkede hverken først, det meste blev betalt. I hvert fald kaffen og brødet, tobakken og spritten, Riks og kiks til mor og til mig. Længe, længe, længe livet kræk hos købmanden på Vejlevej. Badam, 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 Valo plus en dum petroleum afleveres hos fru Schmidt. En lille flaske gas til med, og måske lidt akvavit, ja. Som var det sikke tider, men hvor er det længe siden. Vi kan bare leve videre på minderne fra drengetiden. Ude i den store kolde verden, hvor alle skal en gang, er der noget, jeg aldrig vil glemme, af det, der var dengang. Men så vil jeg gerne have lov at sige, at nu er Tommy og jeg jo vant til ved vores rockkoncerter rundt omkring i Danmark, at folk de går fuldstændig amok. Så hvis I kunne holde lidt igen dernede, det ville da være fint. Kaffen og brødet, tobakken og spritten, Riks og kiks til mor og til mig. Længe, længe, længe livet krævde hos købmanden på Vejlevej. Hos købmanden på Vejlevej. Badam, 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 badam. Jeg kunne godt tænke mig, om det kunne lykkes for mig her i aften at få jer til at jæve og synge med på en sang. Eller i hvert fald noget af en. Og det drejer sig om en gammel russisk folkevise, som jeg har været betaget af i så mange år, men haft svært ved at bruge til noget på grund af nogle, jeg kan roligt sige, voldsomme sprogproblemer. Benny han afhjalp problemerne på den måde, at han skrev en helt ny tekst til den gamle melodi. Oven i købet på dansk, og han kalder den Bjørnen vågner. Og jeg forestiller mig, lige nu forestiller jeg mig, at jeg slet ikke er her. Og det værste ved det er, at jeg forestiller mig også, at I heller ikke er her.
Jeg forestiller mig, at vi sidder ude på en af de store russiske stepper, sammen med den allerbedste del af Don-kosakkernes store kor, og det er jer. Når den slumrende bjørn i sit vågner op efter langvarigt dvale og går ned i de grønne dale er denne russiske vinter forbi. Den er slunken og finder et sted, hvor bier er efterladt honning, men den savner en plyspelset dronning. Den kan dele sin livsglæde med, og så kommer koret. Og ved en flod, hvor den sorte stork står, og forvandlerne springer så strejske, ser han hende, han drømte at elske, dukke frem med den russiske vogn. Det er solskin og former igen. Efter vinterens vasse strabaspost, velkommen dusinede glas nostalgi, og velmødt du min elskede ven. Og så kommer koret. Og selvom hundbjørnen først er lidt sky, siger hun ja til sin kærlige mave. Og de går uden at se sig tilbage mod en sommer forjættende lyd. Så kommer koret.
chauffør. Kom så! I snyder. Ja, det er aldrig kendt morgen. I skal gøre taktfast, og så skal I gøre rimelig langsomt, og så skal I bare køre lige stille. Det er lige før det... Altså, ved I hvad vi har herinde? Lige herinde bagved, der har vi en båndoptager, og vi båndoptager næsten alle vores koncerter. Og jeg ved ret, hvordan det er i øjeblikket, for vi har jo ikke fået lyttet af bånd af. Men jeg tror altså, at I har sådan en god status, når vi skal til at løbe det samlede resultat. Jeg tror, at i øjeblikket, der ligger en gnalling i bord af Fejø. Så nu må I lige tage jer sammen her til sidst. Og endelig er målet nået. Det gik som vores chauffør havde spået. Toget holdt til turen, og vi har fået en tur til Hammerfjord så skøn. En tur til Hammerfjord så skøn. Ved endestation til Borøn. Kom så, sidste chance. Til Samfang, men Bamborne. Kom nu! Davlen lige at køre. Og hvis det går det hen, og det er turen. Turen er en dejlig, hvis det ville store noget med have gennem Jylland. Når man rejser med hjem til Jylland. Turen er en dejlig, hvis det ville store noget med have gennem Jylland. Når man rejser med hjem til Jylland. Tak for os. La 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 la. Jamen, jeg ved da godt, vi ikke er klar endnu. Det var sådan med at få tiden til at gå. Fandt I ud af det? Skal vi prøve igen? La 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 Hvordan ser det ud? Kan vi begynde? Vi skal nemlig have violin på også. I A-dur helst. Ja, okay. Den skulle have været 13. Men jeg flytter over 13. Nej, det skal du ikke gøre. Jeg flytter med sammen. Der er godt nok nogen, der siger skib med, om det stemmer. Det er bare folkemusik. Så det gør det ikke. Skal vi prøve? Er I klar? Det håber vi også, vi er. Tommy, han laver et lille forspil. Håber vi. Det er så svært at sige farvel. Skønt vi ses om et par dage. Ha' det godt, pas på dig selv. Kom sikkert hjem og snart tilbage. La